Velkommen til den her lille video omkring reduktion. Reduktion, det handler jo lidt om, at vi regner så meget ud, vi kan, eller gør det så kort som muligt at reducere det, hvis vi skal blive i den terminologi. Inden vi ser på nogle eksempler, så vil vi lige kigge på de her 3 kasser, vi har ude til venstre. Den blå, hvor vi bliver mindet om, hvilke regler det gælder, når vi ganger tal med hinanden. Hvis vi ganger 2 positive tal med hinanden, så giver det et positivt resultat, eksempelvis plus 3, eller så siger vi jo bare 3 gange med 4, så giver det 12, underforstået plus 12. Hvis vi derimod ganger et positivt tal med et negativt tal, og det er ligegyldigt, hvad der står først, så giver det et negativt resultat. Altså for eksempel plus 3 gange med minus 4, det giver minus 12. Og det, som måske er svært at huske, det er, at når vi ganger minus med minus, så giver det plus. Så minus 2 gange minus 5, det giver plus 10. Det giver ikke minus 10, fordi begge tal var minus, og så giver det et positivt tal. Og så vil vi kigge ned på den grønne hernede. Den minder os om, hvad det sker, når vi skal gange ind i en parentes. Så skal vi gange det, som står uden for parentesen, med hver enkelt led, der står inde i parentesen. I det her lille eksempel, så siger vi først 3 gange a, det giver 3a, eller 3 gange a, og så siger vi 3 gange minus b, det giver minus 3b. Og der er det vigtigt, at vi husker fortegnet, det står minus heroppe, så bliver det minus. Og den tredje hernede, det er også en lille driller nogle gange i den gule firkant. Det er, hvis vi har det, vi kalder en minusparentes. Hvis det står en minus ude foran parentesen, så ændrer vi fortegn på alt inde i parentesen. Det vil sige, at plus bliver til minus, og minus bliver til plus. Så når vi hæver den her parentes, så skriver vi først 2 minus a, og så stod der plus b, og det laver vi så om til minus b. Men lad os kigge på 3 eksempler. Det første eksempel, det er et helt lille simpelt eksempel, hvor vi egentlig bare kun har nogle tal. 9 minus 3 plus 4 minus 2. Det er jo egentlig bare tal. Vi vil måske endda kalde det et regnestykke, og det kunne man også godt kalde det. Men nu vil vi prøve at reducere det, det vil sige, at vi prøver at skrive det så kort som muligt. Og fordi det er bare tal, jamen så kan vi regne det ud. Vi kan sige 9 minus 3, det er 6. Lægger 4 til, så er vi på 10. Og trækker 2 fra, så er vi på 8. Så når vi har reduceret det her mest muligt, så er 8 resultatet. Næste eksempel, den bliver lige en lille smule mere drilsk, men ikke voldsomt. Der skriver vi 4, parentes, minus 2, plus 3, parentes slut, minus 4. Så skal vi ned og kigge på den grønne firkant. I det her tilfælde, der har vi også kun tal, så vi kan vælge at sige, at vi bruger den grønne firkant til at gange ind i parentesen, men jeg vil nok vælge at sige, at jeg vil regne det ud, som står inde i parentesen først, men resultatet bliver det samme. I kan selv prøve det efter. Så siger jeg først, jeg regner parentesen ud, minus 2 plus 3, jamen det giver jo 1. Så står det jo bare 1 heroppe. Og så prøver jeg at skrive det, så siger jeg 4 gange med 1, for nu har jeg regnet ud det, der står inde i parentesen, det gav 1, minus 2 plus 3, det giver jo 1. Så er det 4 gange 1, minus 4, det må vi ikke glemme, det står der stadigvæk. Nu har vi en mulighed for at gøre det færdigt. 4 gange 1, det giver 4, minus 4, det giver 0. Så når vi reducerer den her mest muligt, så bliver resultatet 0. Tredje eksempel, så begynder vi at putte nogle bogstaver på og blande tal og bogstaver. Det er også det, vi kalder for algebra. Der har vi a, parentes start, 2 plus b, parentes slut,
minus 3 plus 2, parentes slut. Der kan vi ikke regne den første parentes ud, den kan vi ikke regne ud først, der hvor der står 2 plus b, for det er 2 og b, dem kan vi ikke lægge sammen. Det er jo stadigvæk 2b. Så der må vi bruge den grønne kasse som huskeregel, og gange ind i parentesen og sige a gange 2. Det giver 2a. Så siger vi a gange b, og der står plus, så husker vi at skrive plus. A gange b, det kan vi ikke regne ud, så det kalder vi bare stadigvæk a og b. Det står et usynligt gang ind imellem der. Så kommer vi til en minusparentes, og så kigger vi ned i den gule kasse, hvor vi så skal huske dernede. Jamen, når vi har en minusparentes, så skal vi huske at ændre fortegn. Så vi siger minus 3, så stod der plus 2. Det bliver så til minus 2. Så prøver vi at se, om vi kan gøre mere ved det. 2 er det de eneste A'er, vi har, så dem skriver vi. Dem kan vi ikke gøre noget ved. A og B kan vi heller ikke gøre noget ved, så plus A og B. Minus 3 minus 2, det kan vi godt gøre noget ved. Det bliver til minus 5. Og 2 streger under, så har vi reduceret den mest muligt. Så kunne det godt være, at vi fik oplyst, at A det svarer til 4, og B det svarer til 7, og så kunne vi reducere den endnu mere. Men det får vi ikke i det her eksempel. Der får vi bare at vide, at vi skal reducere den mest muligt. Og så kommer lige et lille eksempel, som man kan få lyste sig med derhjemme. Det kunne være, at man fik en derhjemme, som hed, skal vi lige se, hvor vi har den hen, der har vi der. 2, parentes start, a minus b, parentes slut, minus, parentes start, 3a, minus 2b. Den kan man prøve kræfter med og se, om man får det rigtige resultat. Eller det er jo svært, men hvis man gerne vil kontrollere sig selv, for at se, om man har det rigtige resultat, så kunne man prøve at sætte nogle tal ind på A's og B's plads, og så se, om det giver det rigtige resultat. Hvis jeg skulle gøre det som eksempel op i den, vi havde heroppe ovenover, den der med A gange parentes, hvis vi nu i det eksempel leger, at skal vi lige sige, A er lige med 2, og vi siger B er lige med 3. Så kunne vi prøve at regne det ud inden vi reducerer den, så hedder den jo egentlig 2 plus 3, og så står det jo 2 plus 3 derinde i. Udenfor herude står det 2. Så står det 2 gange 5. Det er 10. Og det derhen, det var minus 5. Så giver resultatet 5 for 10 minus 5. Så vi prøver at sætte de samme tal ind i den her ende, vi har reduceret. Og så siger vi 2 gange 2, for A svarer jo til 2. Plus A svarer til 2, og B til 3, og minus 5. Ser vi 2 gange 2, det er 4, plus 2 gange 3, det er 6, og minus 5. Og så kan vi se 4 gange plus 6, det er 10, minus 5, det giver også 5. Det er sådan en god kontrol af, om vi har reduceret rigtigt. Så sætter man nogle tal ind på pladsen. Og det kan I kontrollere jer selv med ned ved den røde. Tak fordi I så med. Håber det kunne være til hjælp.